Den sidste teknik, jeg vil vise her, er så tunesisk glat. Og I kan godt se, at det ligner jo fuldstændig glatmasker strikket. Men det er altså nogen, man hakker. Jeg har igen min start, min henrække og tilbagerække. Og det jeg så skal gøre nu, jeg skal gøre 2 ting. Jeg skal ind i ribbe, og så skal jeg samtidig ned under de 2 lænker i samme funktion. Og så skal jeg igen give det lidt garn. Ind i ribben og direkte ned under begge lænker. Ind i ribben og ned og hente garnet op under lænkerne. Så det bliver noget tæt, ligesom da vi viste den ret med dobbelt lænke. Den sidste bliver kun i selve lænken, eller i ribben, hedder det vel egentlig. Her på anden henrække, der kan man bedre begynde at se, at glatmaskerne kommer til at være hernede. Det var tunesisk glat.